tandpleje betyder jo rigtig meget for livskvaliteten, også når man bliver gammel, og ikke mindst, hvis man skal kunne tygge sin mad ordentligt. Derfor er det vigtigt, at patienter, der visiteres til et plejehjem, at de også bliver visiteret for tandpleje. Og den problemstilling håber jeg, at politikerne vil diskutere også op til kommunalvalget.